Hej. Nu skal vi drikke den her cola. Vis din klasse. Coca-Cola. Ja, en Pepsi Max. Men så skal vi se, om du kan drikke det først. Ej, vent! Ja, det går heller ikke i gang nu. Nej. Øj! Og det er mig, der har YouTube-kanalen. Ham der, han er bare med. Det er Noah. Ja. Noah Pio. Jeg hedder Klaas. 3, 2, 1. Fuck, det går ikke. Hvor er jeg ondt i maven. Okay, ondt i maven. Skal vi stoppe? Nej. Jeg kan stoppe. Jeg fik drikket en halving. Okay. Jo. Hvor er der ikke? Det skulle vi aldrig have gjort. Okay, der er nok lidt mere end min på nok. Ja. Det gik alligevel stærkt, men vi er nødt til lige at tænke vinder. Hvem er vinder? Ej, min mave kan fucking ud. Sådan. Er det flere derude? Husk at stemme på mig nu. Og den her skal have 5 likes, for der kommer en til. 5 likes. Og så må I gerne abonnere dem, der er derude. Men 5 likes. Så kunne det være rigtig dejligt, men hvis jeg har ikke fundet en vinder. Fuck min mave, jeg føler bare sådan. Fuck, du er hurtig. Det bliver til Max nu. Er du færdig? Fuck, jeg skal bare ikke mig. Skal du gøre? Her YouTuber. Kan man se. Kan jeg ikke folde mig sauce, så er det en folder. Det er min farfar. Han hedder Karl. Karl. Fuck, jeg nej, hvem har måske ikke bare sige, at jeg vundet? Du skal drikke det sidste. Ej, men det var bare ham. Der er meget. Find ud. Og i morgen, der kommer vi til at se mig spille Minecraft og GTA i morgen. Klokken 12:30. Iskold Armin! Ja. Hey, Armin, ikke? Han er min storebror. Ej, det var ikke. Ej, skal kende dig. Jeg skal jo. Iskoldt. Nej, det er direkte. Men i morgen kommer jeg til at se mig. 5 likes, jeg vandt. Ja. GG. Hej hej. Hej hej. Sød mand.